Mine damer og herrer, det er mig en ære at præsentere instrumentet. Du skal bruge en is, som du spiser. Jeg kan anbefale siciliansk is fra Skydebanegade. Det betyder, at du har et bæger, som og en lille ske. Og det du ellers skal bruge, det er en elastik, en tændstik, noget du kan lave et hul med, og et bordhjørne. Det første du gør, det er at lave et hul i isbægeret. Det gør du med den her ting, og filer godt til. Så tager du en elastik igennem hullet. Der. Det gør du her. Tjek. Og sætter en tændstik i. Og så spænder du den op på bordhjørnet. Og nu har du simpelthen et instrument. Tak fordi du kiggede.